I 2008 får jeg ideen til romanen. I 2012 udkommer Aben i spejlet. Dette er historien om den lange rejse fra idé til roman. Hvorfor skrive en historie om Møns Klint? Den nemme forklaring, det er jo selvfølgelig Mount Everest-modellen. Vi kravlede op på hende, fordi hun var der. Jeg skriver om hende, fordi at hun er der. Men der er faktisk også en anden forklaring. Møns Klint er nemlig en skattekiste af gamle sagn og legender om Klintekongen og hans sagnomspundne have. Og ingen kender historierne bedre end Ole Eskling, Møndrengen, der lever og ånder for det drama, som Klinten og afgrunden skaber. Når man sidder her og kigger ud på det her voldsomme landskab, så skal man jo ikke have meget fantasi, før man føler sådan en eller anden besjælethed. Ja, det næste ord, jeg vil betragte det med, det er ydmyghed over for noget, som absolut er større end den verden, vi til daglig begår os i, hvor vi sådan er her over vores eget liv. Så her er der den her herlige fornemmelse af, at her der er et drama, der starter lige nøjagtigt her. Klintens dramatiske skabelse, helt tilbage fra dinosaurernes tid, er levende fortalt på Geocentret. Her møder jeg endnu en Klinte-fanatiker, nemlig centrets direktør Niels Nathorp. Jeg har da været ude på den anden side af rækværket af skille gang og kigge ned. Det er jo noget af det, der fascinerer. Vi har højdeforskellen som det eneste sted i Danmark. Vi har ikke taget spring endnu, det skal vi nok lade være med. Det er de svimlende afgrunde og risikoen for det frie fald, der som forfatter drager mig til Møns Klint. Her kan romanpersoner komme grumme galt afsted. Og det er et landskab, der ånder af hedensk overtro om Klintekongen og hans mytiske have på afgrundens rand. Lige nøjagtigt hvor jeg er nu, er vi jo faktisk meget tæt på en af de her centrum i legenderne om Klintekongen. Vi sidder simpelthen på toppen af hans hule. Det er dronningstolen, hans dronningstol. Den vælger vi kigger over mod, der har været mange skred gennem tiderne. Men det her faktisk er det tætteste, vi kan komme på hans hule og hans indgang i hans hule. Hvem er Klintekongen? Altså Klintekongen, han er jo den, der hersker over Møns Klint. Ifølge legenderne, så er Klintekongen den store beskytter. En hedensk urkraft, der vågner til dåd, når vi har allermest brug for ham. Så hvis Holger Danske er Batman, så er Klintekongen Superman? Ja, det er jo noget, der i historien ikke er blevet skrevet særlig skarpt, men det kunne man jo godt udlægge den, at hernede der har vi vores symbolik i, at Klintekongen han er vores beskytter, vores potentielle frelser, og stadigvæk sådan lidt i mytologien. Lidt af det eventyret fra hin tid, der er gjort levende her. Og selvfølgelig er det her. Dramaet skaber eventyr. Dramaet er med til at overlevere legenderne fra generation til generation, og det sker lige her. I kontrast til den barske store Klint kommer jeg til det romantiske Liselund. Den fortryllende have med sine idylliske søer og blidt bølgende plæner. Bente Scavenius har skrevet flere bøger om Liselunds hemmeligheder. Og hun har skrevet om Klintekongens have, og det fantastiske er, at Bente Scavenius engang som ganske ung pige selv har set hans mytiske have, skjult langt ude i Klinteskoven. Og pludselig, og det er ikke engang løgn, at der var jeg i et område faktisk ikke så langt her fra Liselund, og der var sådan en forsænkning i terrænet, og så tænkte jeg, det er underligt, det har jeg aldrig lagt mærke til før. Det var ligesom, at alle træerne havde sådan en sølvfarve, og det var som om, at der var sådan en lidt tåget, sådan, altså man kan sagtens forestille sig, hvordan sådan en morgenstemning og det skarpe morgenlys har fået bladene til at ligesom spille i lyskejlerne. Men jeg tænkte, det er dog mærkeligt, jeg har aldrig set det område før. Og det var faktisk som om, der lå en have forsænket i hele det her vilde område, hvor der ellers kun er store gamle bøgetræer. Men jeg skulle hjem igen, fordi jeg skulle også i skole. Og så tænkte jeg, ej, nu vil jeg prøve at finde det igen, for det var så fantastisk, den her have. Og jeg prøvede
gentagne gange og ride i det område for at genskabe denne her fantastiske oplevelse. Og jeg så det aldrig. Det var der ikke. Det var væk. Men den romantiske have Liselund er der stadigvæk med sit lille hvide eventyrslot, skabt af Calmette-familien. Mest fantastisk er den sandfærdige historie om abeværelset, udsmykket til minde om en lille abe, som frelste familien fra det alt ødelæggende jordskælv i Lissabon 1755. Og børnene har denne her abe, og pludselig begynder den at skrige og bevæge sig underligt og amme. Fatter straks mistanke, og det er nemlig interessant, at hun forstår, at der er noget rimende galt. En anden vil jo sige måske, en sådan dødssyg abe, kan den ikke sidde stille, men hun fornemmer, at når aben tager sig sådan, så er der noget galt, og hun får børnene ud, simpelthen væk og det hele, og så kommer jordskælvet, og resultatet er, at de er reddet. Så derfor, og det er jo også romantisk, altså det er jo også en af de her historier, som passer ind i en romantisk have. Så derfor, da de skal bygge den lille hovedbygning heroppe, som er fra 1792, så indretter de det jo, som man gjorde dengang, meget sådan i Louis XVI's stil, og et abeværelse med en udsigtsvæg. Og der sidder aben midt på den her væg, som er malet på et spejl, som den også har en meget fin dybde, midt i det her faktisk Louis XVI's empirerum. Og så er det jo en god historie, ikke? Og den er jo virkelig romantisk. Jeg forlader Liselund og drager videre nordpå til Møns nordspids og den lille ø Nyord. Helt særligt så ligger øens kirkegård langt fra landsbyen, helt ude på kanten af strandengene. Derude, hvor de døde og de levende ikke længere forstyrrer hinanden. Som rækker af skibsmaster, svejer poplerne over gravpladsens sten, og her findes de særste inskriptioner. Herude ligger de døde ikke bare i mulden og rådne op, nej, de tager på fisketur. Og midt på gravpladsen regerer en stor sort sten. Stenen er et mindesmærke for besætningen på det gode skib Hope, der sammen med hundredvis af andre skuder forliste i stormfloden 1872. Datidens tragiske tsunami, der oversvømmede det sydlige Danmark og sendte folk og fæ til en grav på havets bund. Den sorte sten på Nyords gravplads rejser spørgsmålet. Hvornår kommer den næste flodbølge væltende over de mønske strande? Men Møn har endnu en mærkværdig ø omkring sig. Måske den særeste ø i hele kongeriget Danmark. Det er den forbudte ø. For at komme derud, skal man tage færgen fra Kalvehave, men færgen er ikke for gud og værmand. Kun de særligt indbudte får lov til at komme med ombord. Færgen er i sig selv enestående. Hver dag sejler kaptajnen mennesker og dyr ud til øen i Stege Bugt. Men det er kun menneskene, som vender tilbage. Intet dyr forlader nogensinde den forbudte ø i live. Øen er Lindholm. Den huser dansk forskning i dyresygdomme, blandt andet den frygtede mund- og klovsyge. Det er derfor, at ingen uden tilladelse må komme i land af frygt for, at farlige kvægsygdomme skal spredes fra den forbudte ø. Så sejler de må kun komme indtil det skilt? Indtil det skilt, ja. Og så er det væk igen. Og så er det væk igen, ikke? Det er det. Det har man også ligesom opretholdt den afstand der. Selvom jeg er indbudt, så får jeg ikke lov til at komme ind i det allerhelligste. Du skal sådan set være autoriseret for at gå ind i det rum her. Det er inde, hvor lys levende kvægbesætninger, inficeret med mund- og klovsyge, holdes afsondret fra resten af verden. For en forfatter er Lindholm simpelthen gefundenes fræsen. Den forbudte ø med gale videnskabsmænd skriger på en hovedrolle i min roman om Klintekongens have.
For sidste gang runder jeg Møns Klint. Et brutalt og dramatisk landskab i evig forandring. Ole viser mig det seneste gigantiske skred, hvor helt nyt jomfrueligt land på en nat blev skabt af Klintens ler og kridt. Men snart vil halvøen igen være fortæret af Østersøen. Denne kampplads mellem hav og klint vil blive endnu voldsommere i fremtiden, når klimaforandringerne forstærker klintens nedbrydning og destruktion. Det bliver vildere, det bliver vådere og det bliver varmere. Og det er tre faktorer, som vil accelerere nedbrydningen af klinten. Og hvis klintekongen vil noget helt andet, så kan vi også være så uheldige at ryge i havet i morgen. Møns Klint med sine svimlende afgrunde, hjemsøgt af en hedensk urkraft. Dunkle skove, som skjuler Klintekongens mytiske have. Liselunds eventyrslot, beboet af den sagnomspundne abe. Nyårs øde gravplads, hvor de underjordiske er gone fishing. Den forbudte ø Lindholm, hvorfra intet dyr vender levende tilbage. Og en klint, som klimaforandringerne æder sig ind på. Researchen var bragt til ende. Nu skulle brikkerne samles til et puslespil. Kun én ting vidste jeg, nemlig at romanen nok skulle ligne noget af alt det, som jeg havde set og oplevet på Møn. Og så samtidig var det helt afgørende, at bogen skulle være noget helt, helt andet. Derfor måtte jeg væk. Så langt væk, at Møns Klint og Liselund ikke længere kunne ses, men kun anes som skygger. Ligesom vi vagt husker de voldsomme skybrud en sommerdag for så længe siden. Sydøstasien. Verdens bedste sted at forsvinde. At lade sig opsluge. At drive med menneskestrøm. På den anden side af jorden, her skulle romanen om Møns Klint se dagens lys. Jeg er på Ground Zero. Det er herfra, at noget skal rejse sig af ingenting. Lige netop i det øjeblik, her på romanens absolute nulpunkt, så kommer der andre fremmede her til min strand. De kommer ude fra havet. De har brædder med, og de stiger op af havet for at anlægge en byggeplads på stranden, lige neden for der, hvor jeg forsøger at få de første ord tastet ind. Omgående føler jeg slægtskab med disse mænd. Forskellen mellem os er, at de ved præcis, hvordan den færdige bygning skal se ud. Jeg dermed kæmper for overhovedet at finde et fundament at bygge på. Der går en uge, så begynder der at ske noget. Det er som en forskydning. En balance tipper i styrkeforholdet mellem det der ude og det der inde. Det er som om, at man bevæger sig ind i en stor boble. At jeg er herinde, hvor historien er, og så alt det der ude omkring, det er der egentlig ikke rigtigt sådan for alvor. Nede på stranden knokler mændene videre med deres hus. Det nye tag er kommet på. Snart går de i gang med selve indretningen. Jeg begynder selv at få et stilas op at stå. Nogle rammer, der kan skabe idéer, og noget, som idéerne kan bygges op på. Men hvor kommer idéerne fra? Her er et gådefuldt fænomen på færde. For når først jeg er inde i boblen, inde i zonen, så begynder jeg at stille spørgsmål til min roman. Og så skal man være parat, når svarene pludselig kommer.
Denne sorte bog følger mig overalt. Jeg går ingen steder uden den, når jeg er på toilettet, når jeg går over og spiser morgenmad, når jeg går en tur ned på stranden. Den er bare med hele tiden. Og de spørgsmål, jeg så har stillet mig selv, de bliver altid besvaret i løbet af næste dag. Mange gange udrullet, nogle gange bare som en antydning, jeg lige kan hurtigt skrive ned. Og så er man videre. Og så næste aften, når man har skrevet en hel dag igen, kan man sætte sig ned og stille nogle nye spørgsmål til handling, nogle nye spørgsmål til historien, nogle nye spørgsmål til personerne. Og så fortsætter det næste dag. Når jeg aner jo reelt ikke, hvem jeg spørger, og jeg aner der endnu mindre, hvem det er, der leverer svarene. Men de kommer. De kommer i den her. Og så kommer de fra den der. Og så kommer de over i computeren. Der sidder han, forfatteren, i sin sæbeboble. Men bobler har en helt speciel egenskab. De er tyndhudede. De er helt uden lydisolering. Og netop når man af al magt forsøger at lukke verden ude, der har verden utallige metoder til at sprænge den skrøbelige sæbeboble. Der er gået 14 dage med kattejammer og med bankende tømmermænd. Håndværkerne er snart færdige. De mangler bare at male. Jeg er gået død i plottet og må have luft. Jeg har prøvet at skrive nogle scener, prøvet at få romanens personer i spil, så de kan sige noget eller gøre noget, give historien en retning. Men karakterernes første ord klinger falsk. Ligesom når en hund siger miau. Der møder jeg for første gang den blinde. Han tjener til dagen og vejen at synge. Synge på et sprog, som han absolut ikke forstår et ord af. Selvom han kun mimer ordene, bliver sangen alligevel til musik. Hans musik. Jeg lytter til sangen, hører hans glæde og længere nede hans smerte. Jeg leder videre efter min tone. Men igen bliver jeg forstyrret. Inde i bjælken er usete kræfter på spil. Kræfter, der angriber husets bærende konstruktion indefra. Jeg får aldrig set sønderen derinde. Men lyden glemmer jeg aldrig. Lyden af nogen, der æder for at styrte taget ned over hovedet på mig. Jeg må flytte mig. Måske flygter jeg. Ingen steder bliver jeg længe. Jeg flytter formålsløst rundt, flytter ud, flytter tilbage igen. Rundt og rundt. Det har stået på i 2 måneder nu, hvor boblen omkring mig hele tiden bliver stærkere og stærkere, og andre mennesker kommer længere og længere væk. De bliver til noget ansigtsløst, flimrende i horisonten. Mens mine personer, de begynder at vokse og få højere og klare stemmer, og stemmer, der begynder at synge rent. Og jeg begynder at få rejst en bygning, noget, der begynder at kunne stå selv. Følelsen er berusende, selvforglemmende, meget smuk, og fører lige lugt i helvede.
Tomheden er total. Ikke én sætning fra det stjålne manus kommer til mig. Alle romanens personer er flygtet fra min fantasi. Jeg ynker mig selv. Måske nyder jeg i virkeligheden tabet, for nu skal jeg ikke længere præstere. Nu er jeg befriet fra det åg, jeg har lagt på mine egne skuldre, at jeg skulle skrive en spændingsroman om Møns Klint og Lise Lund. Alle bliver vi ramt af skæbnen. Nogen mister kun et romanudkast. Andre mister hele synet. Og fortsætter med at synge. Jeg havde stumper i den sorte bog. Der var tidlige udkast sendt rundt til venner. Min hukommelse begyndte at arbejde igen. Arbejdet var jo ikke spildt. Hej, Dagnils Ole. Den nye roman blev skrevet dels på Møn. Skønt, kom indenfor. Og dels i København. Det er næste sommer. Omsider har jeg noget at komme med til min forlægger. Der er den. Og så da jeg kom hjem på værelset, så var ruden smadret, og så havde de taget min computer. Nej, det er løgn. Og du havde ingen backup? Nej. Det er en frygtelig historie. Det er det værste, jeg nogensinde har hørt. Det synes jeg er rigtig, rigtig synd. Jeg kan godt sige dig, for det første var jeg virkelig, virkelig ked af det, da det var sket, fordi jeg ikke havde taget den backup, og det havde været, hvorfor havde jeg ikke bare gjort det? Havde jeg bare gjort det, så havde jeg bare haft den, og så var det færdigt. Men det værste var, at jeg kunne ikke komme tilbage og så skrive det om igen. Jeg gik rundt om det, og jeg kunne ikke. Da jeg så endelig kom i gang, så var jeg ligesom, så havde sorgen til lagt sig. Og så må jeg så faktisk sige, at man kan jo ikke genskabe noget, men faktisk, så tror jeg, det blev bedre af det. Ja, men det gjorde det sikkert også, fordi jeg mener, der er jo ikke kun et skud i bøsten, hvis man er rigtig forfatter, vel? Merete Riis bor selv i lange perioder på Møn. Vi deler besættelsen af de mange landskaber rundt om på øen og dens naboøer. Nyord for eksempel, den der mærkelige lille ø. Mm. Hver gang jeg kommer derind, så synes jeg pludselig, at der har været et vældigt drev i den. Det er som om, at... Det er jeg glad for jeg synes, det er et fuldstændig gådefuldt og mærkværdigt sted. Jamen, det er magisk på en eller anden måde, og jeg har... Der er nogle underlige vinde og vibrationer ud over de strandinge derude, og fugletårnet, og den mærkelige gravplads, der ligger helt ude for enden af Morænebakken, og landsbyen, der ligger langt væk, som om, at de ikke vil have med deres døde at gøre, og jeg ved ikke hvad. Så hver gang man er kommet derud, det synes jeg faktisk er... Så er det taget fart. Ja. Så må du jo se, hvad du siger til den. Ja, det glæder jeg mig til. Ja, det gør jeg da også. Det gør jeg da også, men det ved jeg ikke. Nogle gange er det nemmere at være... Pessimist end optimist, jeg ved det ikke. Ja. Vi snakkes. Okay. Ja, det er godt. En måned senere kommer svaret. Der er afsnit i den, der fungerer fremragende og fuldstændig... Ja, der er ikke noget at klandre dig for der.
Men det er jo en stor maskine, og du forsøger også forskellige ting, faktisk også stilistisk forskellige ting, at fortælle teknisk forskellige ting i den bog. Mm. Ikke? Så den kommer sådan lidt til at ligge i nogle forskellige niveauer, og det er ikke dem alle sammen, der lander helt elegant, synes jeg. Men jeg synes ikke, det er overhovedet faretroen. Skriv om og kom så tilbage, lyder forlæggerens dom. Jeg bruger yderligere et halvt år på gennemskrivningen. Jeg afleverer igen og venter. Og venter længe. Så kommer afgørelsen. Nu synes Merete ikke længere, at jeg skal skrive romanen om. Hun synes, at jeg skal opgive den. Fuldstændig. Plottet er en dødsejler. Skibet er i havsnød. Forlad den synkende skude. Kom videre. Merete Riis er nu helt færdig med historien om Møen, som dengang havde titlen Klintekongen. Jeg har lyst til at smide papirdyngen i vandet som en slags selvmord per stedfortræder. Men efter alt det, vi har været igennem sammen, magter jeg ikke at opgive historien fra Højmøen. Jeg beslutter at rette stavefejlene og så lægge kadaveret ud på nettet. Læs, hvem der løster. Først beskar jeg ind til benet. Flåede rundt i romanens indvolde. Intet var helligt. Alt skal væk. Indtil kun historiens nøgne kerne står tilbage. Der blev romanens titel født. Aben i spejlet. Først med aben i centrum begyndte sproget og ordene og handlingen at spille. Og som den blinde sanger fandt jeg omsider min egen tone, som jeg hører den. Tonen ude fra klinten og fra den romantiske have, de kalder Liselund. Om sider kom også John Bomans utrolige billeder af mønske motiver ind i historien. Og forlæggeren gav bogen modstand og liv. Sådan er historien om romanen Aben i spejlet. Rigtig god læselyst.